Hej, mit navn er Morten Malkanti, og velkommen til Gesto.dk, en ny verden inden for bordbestilling. Med den her lille video vil jeg vise dig, hvor enkelt og effektivt det er at foretage en bordbestilling på Gesto.dk. Det første du skal gøre er at vælge by. Herefter kan du eventuelt vælge dato, antal personer og tidspunkt. Så trykker du find spisesteder. Og ud fra de valg du foretog på forsiden, så viser vi en liste med billeder, åbningstider, generel information, beskrivelse, og så har vi lavet nogle små serviceikoner, som blandt andet fortæller, om der er lejerum til de små, parkeringsplads, adgang for kørestolsbrugere, pusleplads til de små, trådløst netværk og andre vigtige informationer. Fra listen kan du trykke Se menukort eller Bestil bord. Under menukortet kan du se restaurationens beliggenhed i byen på Google Maps. Herudover kan du se billederne i et større format, og så selvfølgelig menukort med beskrivelse og priser. Inde under menukortet kan du også se de her små serviceikoner, generel information og så åbningstiderne. Fra menukortet kan du gå tilbage til listen, men du kan også vælge at foretage din bordbestilling her og nu. Nu vil jeg vise dig, hvordan det foregår. Inde i vores kontaktformular skal du udfylde navn, mobilnummer, mailadresse og så et selvvalgt kodeord, hvis du senere ønsker at aflyse din bordbestilling. Det skal du gøre heroppe under afbestillingsfunktionen. Det eneste du skal bruge her er dit mobilnummer og så den selvvalgte kode. Hvis du ikke på forsiden valgte dato, antal personer og tidspunkt, så er det nu du skal gøre det. De tidspunkter vi viser, ja, det er der hvor der er ledige pladser, så du skal ikke sidde og gætte dig frem. Har du en vigtig besked til restaurationen, det kan være at du ønsker at have flag på bordet eller sidde et specielt sted, så kan du skrive det i feltet her. Nu er du klar til at foretage din bordbestilling. Det sidste du mangler at gøre, det er at trykke Bestil bord. Så snart du har trykket på knappen, så modtager du en øjeblikkelig bekræftelse på sms og mail. Jeg håber, at med denne lille video har gjort dig nysgerrig, og at næste gang du skal ud og spise, har lyst til at bestille dit bord på Gesto.dk. Tak fordi du kiggede med. Vi ses derude. Hej.